Det er alarmcentralen. Ja. Taler med Iben. Hvem er du sammen med? Er du blevet bortført? Ja. Hvem er du? Vi skal ikke blande jer. Kommer mor nogensinde hjem? Der er en, der har brug for os. Det er ikke din opgave, det her. Kør efter. Jeg talte med en 6-årig pige, der sidder alene hjemme. Jeg har lovet hende, at hendes mor...